Hey, den skal hænges op. Mor, jeg skal holde på igen lige om lidt. Jamen skat, selvom du skal bruge den igen lige om lidt, så skal du hænge den op igen. Så. Så er altid det mig. Ja, det er træt af at være den sure mokke, der er den. Skal det skide ballon? Med to om det her. Ja, Dino. Hallo, Dino. Vil jeg sige, rydde op på dit værelse, lav din lektie og sådan nogle ting? Ja, selvfølgelig. Vi er to runde. Tak, Dino. Hold op med det der. Jeg hader det. Du var klar, hvis jeg fortalte dig, at verden der var ved at ramme sammen om ørene på os, så er det fløjte. Det er jo ligesom, at jeg kan huske, hvor jeg behøver, fordi der kunne skrive om mit fod. Det var pisse. Sygdom har ramt plejehjemmet Solgården i Solenfri. 8 beboers tilstand er kritisk. De 8 er indtil videre overført og indlagt på Rigshospitalet. Kom skal, vi skal til at gå nu. Det er jo ikke køet, hva'? Det er jagten. Det er det spænding i kroppen, hva'? Ja, den der følelse, hvad fanden er du langsomt? Nå, I nødt til at se her. Den kan se. Laver du den til mig? Ja, tak. Jeg tror ikke, han trækker det her. Hvem? Han lå der bare. I folk fjernsynet. Hvem? Altså, hvad er det, du taler om? Hey, er du ikke? Hun siger, der ligger en eller anden form fjernsyn, som ikke trækker vejret. Hvor går du hen?
Hvor bor du? Kongestien nummer 8. Ja, hold lige, hold lige. Så, nu finder jeg ud af, hvad der sker, ikke? Ja. Du siger Kongestien 8. Kongestien 8. Ring efter en ambulance. Kongestien 8. Og i går var vi ude, ja, der var heller ikke noget. Nej, men, ved du hvad, nu går Dino ind og tjekker op på det hele, og så tror jeg, vi venter herude på ambulancen igen. Ja, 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 var der ikke. Jeg fatter det ikke. Hun sagde, hun lige havde set, at hun lægte dig fuldstændig blå i hovedet. Hvorfor var han død? Det er bare sådan, man siger, skat. Men han er død. Er det? Nej, det er det ikke. Og der er ikke nogen, der er døde. Vel? Den gamle dame, hun havde bare glemt, at hendes mand lå inde i soveværelset og snorbede, ikke? Nej, ambulancefolken lige havde lidt over det hele. Var han? Ej, så kan det være, at hun havde glemt, at han måske var gået en lille tur, altså hun var ret distræt. Overhovedet ikke. Er ikke senil eller noget som helst. Men så havde været fuldstændig kold, da hun var ved ham. Hvorfor var han kold? Fordi lige er kold. Nej, altså der er ikke... Der er ikke nogen, der er døde, der er ikke nogen, der er kold. Men det... Den gamle mand, han var gået på apoteket. Det har han gjort, fordi han var en lille smule forkølet, ikke? Så han skulle ned og have noget hostesoft. Ikke det? Det er nok. Siger. Jeg siger, det var sådan, det var. Ja, ja, hun skulle ned efter noget. Hostesoft. Hostesoft. Ja. Og noget røntgencreme til konen, fordi hun er ikke så pænt. Så skulle han have noget mod fødeovner og dårlig brænde. Jeg vil blive forbandet. Jeg tænkte bare, at jeg lavede en læsenaboer, og så, ja, så blev det meget fedt bare lige. Jeg hedder Sonja. Gustav? Jeg hedder Gustav. Okay, Gustav. Vi ses. Hvad skal du med? Jeg tænker til at det her hold ud. Så er du heldig? Hvad? Jeg kender området rigtig godt, så jeg kan lige give dig en rundvisning. Altså, det går hurtigt, det lover jeg. Kom så, hvad siger du? Har din far en kikkert?
Nej. Okay. Slap af. Han er en dyr. Kom, lad os tjekke det ud. Politiet har i samarbejde med embedslægen etableret et midlertidigt kontrolområde og henstiller til, at borgere i Sognefri ikke passerer følgende grænser. Det drejer sig om krydset mellem Frederiksdalsvej og Klaustadsbrovej, nordsiden af Møllevågen og endelig byzonen, der adskiller Sognefri fra Vigåen. Sundhedsmyndighederne melder, at der ikke er grund til bekymring. Hvis der er tegn på sygdom i jeres husstand, skal I ikke opsøge sygehus eller egen læge. I skal derimod ringe til dette særlige nummer 1819. Jeg kan tage nummeret 1819. Du hører aldrig efter, hvad jeg siger til dig. Nå, det kan da godt være, at du ikke tror på tandpikken. Det er jo ikke ens betydende, at hun ikke tror på dig. Så hvis jeg var dig, så ville jeg kigge rigtig godt efter, når du har hovedpuden i morgen. Jeg ved godt, det er dig, far. Hvad er mig? Det er dig, der lægger pengene under puden. What? Er det da ikke, mand? Jeg kan da ikke flyde. Skal jeg ikke gøre det? Nej, det er jeg. Kan du næsten spise noget? Er det forbudt, eller hvad? Nej, altså, nu er det ikke forbudt. Godt, der har været nogen lidt. Så tog de alle tre ud i skoven. Resten af ugen, der hyggede de sig og lavede sjove ting sammen. Det må vi prøve noget mere, sagde Alexanders forældre. Så levede de lykkeligt til deres dages ende. Snip, snap, snude. Så er den historie ud. Mor? Ja, skat? Jeg håber, jeg dør før dig. Hvad du siger? Jeg vil ikke se dig helt blå og kold. Nej, skat. Så noget må du ikke sige. Det er slet ikke sikkert, at vi dør, for der findes faktisk nogle forskere, som er ved at lave en pille, som gør, at vi til sidst lever for evigt. Men hvad nu, hvis de ikke når det? Det gør de, skat.
op, pusser. Sandsynligvis en virus, har medført et ikke nærmere kendt antal alvorligt syge og døde i området. Statens Serum Institut er lige nu i gang med at isolere og identificere en eventuel virus med assistance fra specialister fra det svenske universitet. Det er mærkeligt, at de ikke siger, hvor mange der er døde. Nej, det er sådan set ikke. For i 80'erne, der var der en fodboldtribune, der brød sammen, og så blev alle folk med nødudgang med det resultat, at de blev trampet ihjel. De skulle være blevet stående, så har de ikke døde. Det er for undgå panik. Så siger du, at tribunen presser sammen, så vil de være nødt til at løbe, hvis de ikke vil blive slået ihjel. Ja, og så, jeg tror, vi bliver nødt til at fokusere på det positive i situationen. Og hvad så det? Vi får mere tid sammen. Hænder og håndled fugtes, inden sæben kommes på. Sæben fordeles grundigt. Vask grundigt i minimum 15 sekunder. Husk fingerspidser, tommelfinger, mellemrum mellem fingrene samt håndklæder og håndled. Skyld sæben af, og du hænderne helt tørre. Håndhygiejne er den bedst dokumenterede metode til at forebygge smittespredning mellem mennesker. Hvis I har en syg i husstanden, ring da til sundhedstelefonen på 1819.
Bedste læge over hele floden. Og lige nu så er vi faktisk kapacitet til at modtage hundredvis af patienter, hvis det skulle blive nødvendigt. Hvor mange døde drejer det sig om på nuværende tidspunkt? Det kan jeg ikke udtale mig om. Hvornår regner I med at have fundet en kur? Lige nu findes der ikke nogen specifik behandling. Af hensyn til ofrene og deres pårørende har vi valgt ikke at vise billeder af patienterne. Jeg er ikke smittet. Giv slip! Giv slip, siger jeg! Hvad der er? Kan man have et sted, hvor vi kan klage eller andet? Den der lyd, den er der igen nu. Ja, men
Men hvis det bare var noget, der skete en gang imellem eller andet, så blev det da okay, men det var efterhånden hele tiden. Det skulle ikke til at holde ud. Thank you.
Jeg så dem. Soldaterne skyder patienterne. Jamen, jeg var oppe på skolen, og de slår mig ihjel. Hvorfor skulle de slå mig ihjel? Det ved jeg ikke, men jeg så det. Altså, det gør de. De slår mig ihjel, far. Alt, hvad de siger i nyhederne, er løgn. Må vi godt komme med? Det er Sonja og hendes mor. Gustav sagde, at vi godt måtte komme med. Vi skal igen. Vi skal... Det er bedst, hvis man er delt ind i familier, i sine huse. Hvis man holder sig indendørs, er det som en i sikkerhed, sagde de. Det her, Dine, det er, vi vil have tilbage med. Og ikke en skid andet. Jamen, så må vi dele det, vi har. Og hvad nu, hvis de er smittet? Hvad nu, hvis de kommer og henter os, fordi at de er her? Har du tænkt på det? Eller er du fuldstændig tomgang op i dit hoved? Hun ser sådan der ud, fordi hendes mand gik amok på en feberbil, så sparkede ned ad en trappe. Ja, og ved du hvad, jeg synes også, det er rigtig, rigtig synd for hende. Men ved du hvad, hvis de ikke er smittet, så synes jeg ærligt talt, at de skulle tage at skride over til deres eget hus. Okay, værsgo, gå op og sige det til. Nej, ved du hvad, det synes jeg ærligt talt, at du skulle tage at gøre. Har du tænkt på, hvis det var Gustav eller mig, der havde det sådan så meget alene? Har du tænkt på det? Jamen, det er det ikke. Nej, det kunne de... Det er ligesom om, at man er blevet sindssyg.
ses i morgen. Som er i bilen. Vi venter. På hvad? At vi bliver smittet og skudt, eller hvad? Vi venter, Gustav. Du er bange? Ja. Hallo? Hvem er det? Hvad vil I? I kan ikke være derude, I skal gå hjem. Thank you.
også været. Det er ikke kaos. Det værste var, at der var en lille pige helt i mængden. Det er sådan overfaldet. Jeg kunne ikke gøre noget. Hun måtte bare løbe. Vi er nødt til at få noget søvn. Jeg tager den første vagt. Hvordan har den mor det? Sådan lidt. Solen er så rød, mor. Skoven bliver så sort. Nu er solen død, mor. Og dagen gået bort. Regen går derude, mor. Vi lukker vores gang. Nu sætter vi min side, mor. Og synger en lille sang. Thank you.
ikke set Ninus? Hej. Skat, du ved godt, kaniner, de er gode til at finde en vej ud. Ved du hvad, jeg havde engang en ven, som måtte købe en ny kanin til sin søn hver uge. Fordi jeg stikker af, ikke? Og når det her det engang er overstået, skat, ikke? Så går vi til ud, og så finder vi to nye kaniner. Jeg vil bare have en Ninus. Skal væk herfra. Ja, men først når vi undersøger, hvad der sker derude. To mand må være nok, ikke? Jeg er på. Hvem er dig, Anna? Hvad siger du? Ja. Jeg gør det. Nej, Gustav, jeg gør det. Jeg gør det. Ja. Thank you.
Thank you.
birthday! Okay, guys! Thank you.
Thank you.
Thank you.